Prøv lige at se, hvad der står her bagved. Ej! Skal vi ikke lige skåle? Det kunne du godt have sagt noget før. Jamen altså, det synes jeg, vi skal. Bedre sent end aldrig. Og nu håber vi, at I får en rigtig, rigtig dejlig nytårsaften. Og ikke mindst et helt fantastisk 2021. Ikke? Ja. Skal vi ikke lige skåle for, jo, at det nye år, det på mange måder bliver meget bedre end dette. Det håber vi, det gør. Skål alle sammen, og tusind tak, fordi I synger med hver morgen, eller en gang imellem. Yeah. Og hvis I har lyst, så skal I selvfølgelig huske, at altså allerede i morgen, 1. januar. Der synges vi ved igen. Det gør vi nemlig. Godt nytår. Godt nytår. Godt nytår. Skål. Skål derhjemme. Mm. Lidt tidligt på dagen, men why not?